Fifi Island! Super syret. Det var virkelig dårligt lavet, det der. Pas på, jeg kan gå i stykker. Vi glæder os helt vildt. Helt vildt! Det var overvældende. Det var så godt, det der. Det er som rulleskøjter på god asfalt, ikke? Hvis vi vinder, så skal min del gå til min lille søsters bryllup. Fordi jeg elsker hende. Åh, er de det? Ej, de var fede sidst. Det bliver så spændende. Det er rigtig, rigtig spændende, det her. Hej, jeg hedder Amy, og jeg er 28. Jeg hedder Bonnie, jeg er 38. Og vi har valgt en sang med, lad os sige, power. Ja! Yeah. Nej, jeg ved ikke, hvad de kan gøre for at stikke den sidste, hvis det faktisk passer godt til. Synger noget Aretha Franklin ud over det hele. I vandt i hvert fald min respekt, må jeg nok sige. Men jeg synes da godt nok, at det er et hårdt dommerpanel. Eller hvad? Christoffer, prøv at høre. Der var 70 mennesker, der glemte at komme til den fest, de var inviteret til. Åh, det er sådan, den er. Yes. Men du nåede det. Jeg nåede det, og jeg var med i den fest, som I gav os. Det var fantastisk. At synge en duet, som I gør. Det kræver, at man både har styr på sit eget, og man har styr på den, man synger sammen med. Og det ved jeg, det er super svært. Det der, det var ikke første gang, I gjorde det. Det var fantastisk. Tusind tak for en fed fest. Selv tak. Amy og Bonnie med 30 stemmer, så kan I altså gå over og tage jeres anden plads.